Hvordan tror du, filmen den kommer til at blive? Jeg ved ikke helt, når I laver den. Ja, nok. Hvad synes du om Fortnite? Okay, godt. Jeg er enig. Det er et lortespil. Hvordan har du det med, at vi står og interviewer dig, mens jeg sidder nede? Jeg føler mig lidt tvunget. Hvorfor føler du dig tvunget? Du meldte dig selv. Du sagde, at du gerne gad at blive. Hvordan der står 3 her. En med kamera, en med en mikrofon op i Det skal jo ansigtet af mig. passes. Altså, hvad regner du med? Og så dig. Du sagde jo ja til det. Ja. Det var jo dig, der gerne gad. Og Hvordan tror du, vores film den kommer til at blive? frygtelig. Frygtelig lige frem. Stoler du da ikke på os? Skal den ikke være frygtelig? God pointe. Jo. Ja. Altså. Hvordan har du det så med, at vi interviewer dig lige nu? Jeg føler mig lidt truet Hvorfor? af Arthur, da han står med hans... Paprør. Ja, paprør der. Ja. Ja. Men det har jeg det fint med. Okay. Et spørgsmål. Hvordan tror du, vores film den kommer til at blive? Jeg tror, den bliver fin. Okay, tak. Stoler du på os til at lave en god film? Ja, det går an på, hvad den handler om. Det må du fair finde ud nok. af, det ved vi heller ikke selv. Når der er beviserne, kommer du så også her at se vores film? Ja. Okay, godt. Ellers så er jeg blevet meget skuffet af dig. Hvordan har du det med, at vi interviewer dig lige nu? Jeg tror, det er fint. Okay, godt. Okay, tak. Vi vil helst ikke